Hvad, hvad er det for nogle tanker, der generelt presser dig med det? Er du bange for, at sygdommen kommer tilbage? Er du angst? Ja, er du ked af altså, det? selvfølgelig så er jeg bange for, at den kommer tilbage igen, fordi det er jo ikke sjovt at sådan være presset på ens liv. Nej. Men det er lige så meget alle de ting, der er kommet med sygdommen. Det her med, at nu ser jeg ikke ud, som jeg plejer, og jeg har ikke været på arbejde, og det her med, at selvom jeg ville jo ikke tænke dårligt om en, som havde kræft, men jeg er bange for, at folk ikke synes, at jeg gør det, jeg skal, at jeg ikke bidrager nok på arbejdsmarkedet, og hvis jeg så kommer tilbage igen, hvad tænker de så om mig, og begynder de at snakke sådan lidt i kroge med, hun har også haft kræft, og nu har hun mistet sit bryst, og hun ser da også herrens ud, og jeg synes, efter jeg har været så isoleret gennem mit forløb, så har jeg slet ikke overskud til, hvordan man begås med andre mere. Jeg kan godt forstå dine tanker om det med det ydre, men jeg forsikrer dig, at folk har stor forståelse for, når man har været igennem sådan et sygdomsforløb. Ja. Og at der er sket nogle kropslige forandringer, det er jo også klart, at det presser dig, men det er jo også noget, man kan gøre noget ved senere hen igen, når tiden er til det. Hvad tænker du på med dit arbejde og dit misbrug, hvis du fik styr på det igen? Er det noget, du har lyst til igen? Ja, altså jeg har været rigtig glad for mit arbejde, og det vil jeg gerne fortsætte med, når jeg kan. Du vil gerne tilbage i lærerfaget? Ja, det vil jeg gerne. Det lyder fornuftigt. Hvad vil du foretrække? Skal du støttes til at komme til lægen? Skal vi have din kæreste med ind over? Ja, altså det vil jeg gerne prøve at snakke med ham om. Han kunne tage med mig. Snakke med ham om? Ja, at han kunne tage med mig. Ja. Ja. Okay. Det tror jeg godt, jeg kan nu, når han ligesom godt ved. Ja. Ja.